Halløj, så skal jeg lave den her video, hvor jeg planter noget med hovedet nedad. Og til det skal jeg bruge sådan en her flaske, som jeg tager en saks og lige klipper rundt her. Og der i siden klipper man lige sådan en lille firkant. Solvand ud over sig, og tilsvarende i den anden side. Så har du sådan en sodansflaske uden bund. Så tager du proppen af, og så tager du noget grydesvamp. Der har jeg taget selve skrubdelen af, og så klipper jeg lige sådan en lille aflang ting her. Den skal nemlig bruge lige om lidt. Jeg har sådan nogle her, som jeg har lavet helt ned fra små korn, eller frø hedder det rent faktisk. Og vender jeg lige bunden i vejret, så er der sådan en batimuderkage. Den tager jeg af. Nænsomt. Man skal nemlig ikke ødelægge rødderne. Jeg skal altid ryste 3 gange. Jeg har altid fået at vide. 1, 2, 3. Og så kan du godt se, der er lidt problemer med at få rødderne ned. Så tager man en saks. Vælter lige det hele. Et stykke plastik. Ved I, er rigtig godt stramt. Det sagde han også i går. Sådan så rødderne er beskyttet. Tag din flaske. Stikker den ind i hullet. Og så kan du rent faktisk gøre sådan, så plastikket kommer ud i bunden. Så er det jo sådan. Nu kan den jo bare ryge ud, som den har lyst til. Og det skal vi have forhindret. Det er det, vi skal bruge den her hudsvamp til. Nu tager jeg så lige handsken af, fordi ellers så står jeg med sådan nogle kæmpe hulkhænder. Det gider jeg ikke rigtigt. Sætter vi rundt om hullet her. Rundt om planten. Sådan så vi danner sådan en lille prop. Planten må godt komme godt ned i. Og så skal vi til lidt kris her. Så skal der jord i. Holder forsigtigt i bunden. Og så fylder man lidt jord i. Har du lige købt en helt ny plantesæk, så husk lige, at jorden den skal lige løsnes lidt, sådan, så det ikke er kæmpe klumper, der kommer ned i. Og nu fylder jeg den ikke helt op med jorden endnu, fordi jeg har taget et stykke snor her, så jeg trækker lige igennem her. Bum, det var meget bedre. Og så stikker jeg den ind i hullet på den anden side her. Det hul det er ikke, det er sådan. Det er ret snævert. Sådan. Og binder en knude. Jeg tror en knude det er fint. Måske endda. Sådan. Bum. Og nu skal vi lidt mere jord i toppen. Former den, så den bliver rund. Så kan man vælge og sætte den her ned i. Det er rimelig smart. Jeg har klippet nogle huller i bunden af det, jeg har klippet af før, sådan så vandet det kan løbe igennem. I den her, der fylder jeg også lidt jord i. Og så har jeg snittet lidt. Jeg har lidt salat her. Så der ryger jeg hernede og står. Man kan bruge lige hvad man vil. Basilikum, mynte og lige meget hvad man har lyst til at bruge. Så længe at det ikke er sådan noget, hvor planten den bliver alt for tung. Så sætter du ned her.
finder en krog og hænger den op. Giver den vand der, og det løber ned hertil. Du skal nok have en underkop ned under, hvis det er, at den skal være indenfor, eller et sted, hvor der ikke må blive vådt, fordi det kan godt dryppe lidt ud her. Det var sådan set det. Do it yourself. Omvendt tomatplante med, det her tilfælde, salat i toppen.